Well, there you go. Anyway, do you know that Danish bank called DAD? Because yeah. They just did a video and they have some animated doors in the video and they actually end up the doors by saying MTV. Something like that. Is it going to be on MTV? On MTV, oh, yeah. I'm sure they're going to be very pleased. Yeah, efter at have set DAD, så nye video bliver interesseret i historien bag dukkerne. Og derfor tog jeg op på tegnestuen Mand over bord for at snakke lidt med Torleif Hoppe, som er far til de fire dukker. Disneyland er jo sådan et, hvad skal man sige, lidt... et lidt tilbagelænet rockorkester, sammenlignet med mange andre orkester. Er de det kedelige? Jeg synes netop ikke, de er kedelige af den grund. Jeg synes, det ville være kedeligt, hvis de var fuldstændig ligesom den brede masse var. Nu kan jeg se forsangeren Jesper der, han er helt grøn i hovedet. Hvorfor er han blevet grøn? Nu var han den første, som jeg fandt på. Og på det tidspunkt, der boede vi som sagt nede i en kælder. Og det eneste lys, vi fik, det var det, der kom ud af vores fjernsyn. Så vi så faktisk alle sammen sådan ud på det tidspunkt. Og så Stig, han havde været på sommerferie i Tyrkiet, og var virkelig lækker solbrun, da han kom hjem. Hans sådan lyse solstriber i håret og sådan noget, så synes jeg, så skulle han være gyldenbrun. Jakobs næse, den er enormt stor i forhold til de andres. Hvorfor er den det? Det er fordi, at Jakobs næse i virkeligheden nok er lidt karakteristisk markeret. Han har en klassisk profil. I virkeligheden. Jeg ved ikke, om jeg synes, at den der ser særlig klassisk ud. Det er mit bud på en klassisk profil. Yeah, right. I Disneyland After Dark-videoen, der sidder de og råber og skriger og bevæger både mund, arme og ben på en gang. Og mine hænder er ikke med i billedet. Nej. Det er fordi, at man gør det, at man animerer, hedder det. Og så tager man et kamera og stiller det op herude, uden for billedet. Og så bevæger man dukkerne en lille smule. Sådan her, for eksempel. Og så tager man et billede, eller to billeder måske. Og så går man tilbage til figuren, og så bevæger man den lidt igen. Så kan man så bevæge dem og åbne munden. Og så det er en langsommelig ting. Det tager lidt tid. Så hvor lang tid tager det at få dem til at sige... Yeah, right. Det kan godt kunne tage en times tid. På et tidspunkt så eksploderer Stis hoved. Hvordan foregår det? Det foregår ved, at... Danmarks største mand inden for special effects, Gobert Lund, han simpelthen har lavet afstøbninger af Stis hoved, og hvor simpelthen det bliver blæst op og eksploderet med plastisk sprængstof. Jamen, så fortsætter han jo rent faktisk med at spille guitar og leve rundt uden hoved på. Ja. Hvordan kan det lade sig gøre? Det er også special effect. Det er special effect, ja. Det er en hemmelighed. Hvis jeg skulle lave en Michael-dukke, så kunne jeg forestille mig, at den måske skulle se ud som noget i den her stil. Navnet Torben Bille, hvad siger det jer? Ikke noget. Så lidt mere seriøst, hvad betyder en anmelder som Torben Bille for jer? Altså anmeldelser sådan generelt, det er jo sådan noget, det er sådan noget det første, man får at vide, sådan, efter man har udgivet pladen. Det er sådan det første udefra kommende. Og Torben Bille for eksempel, han har da givet os nogle anmeldelser, som virkelig fik til at tænke lidt over, gud, er det sådan, vi virker på folk? Men man kan sige det sådan, at i den lange ende, så betyder anmeldelser ikke særlig meget. Altså, der er måske nogen, der nyder det som læsestof. Det kan da være meget sjovt, hvis man ikke har tænkt sig at købe eller se produktet. Om i hans anmeldelse, sidste anmeldelse er jer, hvor I får 4 stjerner, der skriver han et eller andet, risking it all setter, derfor ikke noget på et bræt. Til gengæld viser den, at DAD rummer flere muligheder, end de selv tror. Altså, hvad synes I om en mand, som tror, at han ved mere om DAD, end I selv gør? Det er solo. han har også sagt et andet sted, at han mangler at se, stadig blive overbevist over, overbevist om vores musikalske kunde. Og det er jo altså noget pis, fordi jeg spiller pis godt. Torben Bille.